Bo Sink, hvad gik ifølge dig knap så godt i dagens kamp mod Kjellerup, hvor I taber 3-2? Jamen, det indkasserer jo tre mål på en, på en udebane, hvor at, de måske har fire skud på mål, så dybest set har vi individuelle fejl, der er en karakter, som, som gør, at det bliver svært ved en fodboldkamp, når, vi, når de andre får lov at score tre mål på, på den måde. Laver to på udebane og, og bør jo give point og, og, og også sejre. Der manglede bare kvalitet i noget af det, i hvert fald på den defensive del, især i en anden halvleg, hvor vi havde kontrol og, og styr på det, og skulle også have gjort mere for at få lukket kampen. Så vi har, jeg synes faktisk, vi har rigeligt at, at tage os det her i den kommende, kommende tid for at få det bragt på, på fodet, det må jeg sige. Så jeg er meget, meget skuffet over det i dag, fordi at, at det bliver eksekveret på den måde, det gør i dag.